Hej, mit navn er Signe Skødt, og jeg er pædagogisk leder her på HF og VUC København Syd. Hos os har vi tilrettelagt en særlig linje for dig, som er ordblind, eller for dig, der har ekstra svært ved at læse og skrive, som nødvendigvis ikke er ordblind. Det er nemlig sådan, at det skal ikke være nogen hindring at få en HF, selvom man er ordblind, eller man har ekstra svært ved at læse eller skrive. Man har bare brug for den ekstra støtte og hjælp, og det er det, som du får lige præcis her hos os. Når du starter her på skolen, så møder du en række af eksperter inden for ordblindhed. Du får din egen individuelle ordblindementor, der vil støtte dig igennem dit forløb her. Og sammen med faglærerne sørger de for, at du får den helt rette støtte, både fagligt, men de har også den rette viden om det nyeste IT-udstyr, så de sørger for, at du kommer igennem dit forløb her på 2 år. Forløbet kan starte lige direkte fra 9. klasse eller 10. klasse, eller hvis du har været ude et par år at arbejde, så kan du altså også starte. Det unikke ved det her tilbud er også, at du går i klasse sammen med andre, der er ordblinde, eller andre, der har svært ved at læse, stave eller skrive, og det giver et helt unikt sammenhold. HF Ordblind er for dig, som ved, du er ordblind, eller som har svært ved at læse eller skrive, og måske tror, du er ordblind. HF Ordblind er også for dig, som ønsker at få en studenterhue på efter 2 år, og eventuelt drømmer om at starte på en professionsuddannelse eller på universitetet. Jeg håber, vi ses. Hej hej.